Så går jeg ind i Bilka her i fucking lort Esbjerg. Hvem kan? Bilka? Lorde Esbjerg. Jeg hader Esbjerg. Jeg kan ikke lide Esbjerg. Jeg kan lide Bilka, men jeg kan ikke lide Esbjerg. Bilka, det er faktisk en del af Salling Group. Og Salling kommer fra Aarhus. Yes. Så. Men nå. Så. Gå den her vej. Giv sgu ikke at være til skue. Yeah.